Nu vil jeg gennemgå vores prototypes flow, og vi har valgt at gå ud fra et scenarie omkring en børnefamilie, som ankommer til caféen på Fredensgade. De er klar til en hyggelig spilleaften, og de har allerede besluttet sig for, at de godt kunne tænke sig at spille Matador. Så de går ind på hjemmesiden for at finde ud af, hvor det her spil er placeret i caféen. De går ind på den her page, hvor de trykker Fredensgade, fordi det er den café, de er ankommet til. De trykker op i søgebaren, søger på Matador, og de får den her side frem, som viser resultater for Matador i en alfabetisk rækkefølge. Matador popper sig frem, og de kan så trykke læs mere. Der popper så en fejlbesked frem, hvor der står, at spillet du prøver at tilgå er desværre i brug. Derfor beslutter de sig for at se, om de kan finde et andet spil. De trykker på tilbage, og de vil så tilbage til hjemmesiden, så derfor trykker de på logoet. De ser i anbefalingerne, at der er en kategori, der hedder til børnefamilien, så de vælger at kigge dem igennem og kigge, om der er et spil, som der passer til dem. De vælger Monopoly, trykker læs mere og finder placeringen i caféen. Hvis vi tager et kig på vores car components, så har vi vores hoved car component, den store her, som også bliver brugt som model i vores prototype. Her har vi valgt at tage nogle attributter ind, såsom hvor lang tid et spil det tager, hvor man kan finde det, alder, og sådan lige de vigtigste ting, så det bliver mere need to have end nice to have. Nede i bunden der har vi en luk-knap, som har taget lidt udgangspunkt i Fritz lov, der gør det hurtigt og nemt, ligesom at navigere rundt på, gør det brugervenligt. Hvis vi kigger over på de små, har vi lavet en mini car component, som bruges sådan i vores kategori del af prototypen. Og her er det meget simpelt, det er sådan set bare hvilket spil vi snakker om, og så er der en læs mere funktion, som åbner modellen til det store car component. Og derudover så er der også lagt en boolean ind, som gør, at vi ligesom kan tilføje nye spil og så videre, at det også bliver vist ind på hjemmesiden. Yes, nu skal vi snakke om UX laws, som skal lægges ned over designet, fordi det er nemlig også noget af det, der er med til at forme designet. Og et af vores fokuspunkter har jo blandt andet været brugervenlighed, og det kan man bruge UX laws til at hjælpe rigtig meget med. Så den første UX law, vi har fokuseret på, det er fits law, som handler rigtig meget om det der med, at knapper skal ligge tæt på hinanden, og de skal have en størrelse, der gør, at de er nemme at klikke på. Det kan man se for eksempel ved vores udforsk spil. Den er nem at gå til. Det er vores spiloversigt faktisk også, så du kan vælge den café, du gerne vil ind på. En anden lov, vi har kigget på, det er Hicks lov, som ligesom siger det her med, at hvis der er for mange muligheder for brugeren, så bliver det rigtig svært at tage en beslutning, så derfor så er det vigtigt, at man minimerer eller gør mulighederne færre. Der kan man for eksempel se inde på den her side, at vi har nogle spil, vi kan vælge mellem, hvor man kan sige læs mere, eller så kan du gå op og kigge på månedens spil, eller du kan søge. Og det er faktisk kun 3 muligheder i alt, som man kan vælge imellem, så det giver mening, og det er simpelt og skaber overskuelighed. Den tredje, vi har, det er Jacobs Law, som er det her med, at noget skal være velkendt, så brugeren ikke bliver alt for forvirret, og så de ikke lige pludselig står og ikke ved, hvad de skal inde på et site. Så vi bliver nødt til at tage de genkendelige ting. Der har vi nede i vores card components, der har vi en hel masse genkendelige symboler, som brugerne kan gå ud fra. Vi har for eksempel familien, vi har hvor mange spillere der skal være, og en lokation. Noget af det, der så afviger en lille smule, det er vores luk-knap, som ligger her. Men grunden til, at den afviger, det er fordi, vi har fokus på fits law, som nemlig er det her med, at det er nemt at gå til. Så skal jeg snakke om vores iterative proces, og så har jeg vores flowchart, hvor vi har 2 modeller, hvor man kan sige, at 2 varianter er 4 vinder vil gerne finde en spil, der varierer fra 30 til 40 minutter. Så har vi vores Fig Jam User Flow, og så her nede har vi vores Brainstorm Cards Component, hvor vi lavede med en masse forskellige farver og varianter. Vi fik lille inspiration af vores movie-apper til udseende. Så her nede har vi en pop-up-knap og plakater fra spillerkafferne, som vi blev inspireret af farverne og slogane. Så heroppe har vi 2 prototyper, som i begge 2 har vi syvknap, filtrering og sortering. Har lille som reklame, hvor har vi månedens spil eller nyeste spil på kaffen. Og så vi har en side med en bestemt spil, hvor vi så info om reglerne og hvordan vinder man. Og så hernede har vi vores Movie App Inspiration og Netflix Inspiration, hvor vi brugte de forskellige knapper som rulle eller filtre, sortering, filtrering og scrolling.